i rooftop nu, og så skal vi have smadret dem alle sammen. Dem alle sammen. Jeg fører bare den er under trappen. Så fører den er i over trappen. Og så tager jeg den der. Den plukker jeg bare afsted deroppe. Så tager jeg den der. Plukker jeg afsted her. Så tager jeg den der. Og den der, så har vi plukket alt afsted. Altid godt at bruge alt. Min dejlige spær er sådan. Eller er det sidste, den her? Nu bliver jeg helt i tvivl. Nej, det er den sidste. Eller er det? Nej, det er den sidste. Eller er det? Nej, det er den. Okay, nu løber jeg bare lige igennem det hele. Ej, hvad? Ej, så står der en boomer lige derude. Ej, hvor er det klamt. Puha. What? Så hvis jeg hopper ud over der, så var jeg ret død, ikke? Hey, der er rooftop der. Det kan jeg se. Tror jeg. Men jeg kan se det. Tror jeg. Climb up. Climb. Ja, så er vi her sgu. Hey, hvor er det hyggeligt deroppe. Ej, så står der en zombie der, så det har jeg slet ikke set. Gud. Men det kan der kommer en tank ind til. Det kan jeg ikke huske. Okay, hvad for lige det? 2 sekunder. Ja, og så nakker jeg ham der. Hvor startede jeg ud med at sige ja og lykkelig. Hvor skal vi hen? Ej, jeg kan seriøst ikke huske det her. Kan jeg sætte den over? Nu kan jeg sikkert. Hvor er det henne? Hvordan? Kast nu! Sådan her. Hey, hej. Okay, det var ikke godt tidspunkt. Løb! Okay, vi står lige her, ikke? Så tager jeg der. Kaster den der over. Lige der. Nej, ikke lige der. Det er ret dumt. Lige der. Øj, hvor er det godt. Perfekt timing. Jeg er Bill, og han er mega sej. Ej. Kommer der ingen seriøst? Ej. I skal jeg lige klæde over. Sådan her. Så hopper de fanden med ned. Ej. Nej. Start ud med at få en jockey lige i krydderen. Nej. Ej, så. Nå. Nej, hvor er det fedt at være her. Lige her. Det er mega sygt. Lige købe lidt, og så kører vi igen. Ej, seriøst. Jeg kan ikke nå derhen. Jeg gider ikke lige nu. Den der, så kan vi der. Så. Øj, hold.
Det er altså bare sjovt. Ej! Ej, det skulle jeg ikke have gjort. Ej, nej. Hvad er det for noget? Ej. Okay, nu det kan jeg ikke overleve det der. Døde han ikke? Døde han ikke? Jo, han er død. Se, ham der, han hopper bare lige op i hovedet på mig lige med. Nej, det gør han ikke. Ej, det er tæt på. Ej. Lige nogle kills til mig, mand. Skal jeg tage den her igen? Det kan de sat med for. Det kan de. Ej, det er løgn, det er løgn, det er løgn. Øj, nej, ej, det var ikke løgn. Og han så blev ramt. Ja. Nej, hvad? Sådan der. Den helikopter er godt nok langsom. Vi skal jo først lige ud i den, og så skal vi gøre det der, og så skal vi gøre dit og dat, og så skal vi starte den, og så... Der var en helikopter i baggrunden lige nu, så hvis I kan høre den. Undskyld. En jockey. Ishockey. Ej, det er løgn. En boomer igen. Hvor så fed han er, mand. Lige der. Ej. Nu er jeg blind. Nej. Det synes jeg ikke var helt i orden, det der. Nu dør jeg jo. Op ad trapperne. Fuck. Jeg kan ikke kravle op. Nå, det er ikke engang de trapper. Hvordan kommer man så op? Og det var helt herhen. Skal jeg se? Nej. Har jeg virkelig sådan her? Ej, seriøst, en tank. Hold dig helt fast. Hvor er den henne? Okay, det synes jeg ud. Hvad? Nej. Francis. Jeg er med. Nu taber vi. Det var da dejligt. Og det er på easy. Ej, hvor må jeg være ringe lige nu. Og nu kommer helikopteren. Alle skal derhen. Nej, er det der? Haha, I gik. Nå, fuck, jeg skal jo derover. Derhen. Aha. Det er hyggeligt derinde. Hvorfor siger jeg det hver gang, vi har et eller andet hyggeligt sted? Okay. Du må ikke synes, jeg er underlig. Det er uhurtigt. Overhovedet ikke. Og er det en tank igen? Ej, der kan man bare se den der tank. Rage var fuldstændig der. Ej. Hvad er det der? Ude i luften. What? Står der en spitter dernede? Ja. Jeg tror det var alle No Mercy. De gik hurtigt. Og langsomt. The survivors have escaped. Nå. Vi ses næste gang. Håber I nød den her lille No Mercy film Rooftop 6.